God aften. Velkommen til vejret her fra DMI. Tirsdagen har været lidt kølig og blæsende, og det ser altså ud til, at der er lidt bedring på vej, men det er vinden, jeg tænker på, fordi jeg kan ikke finde temperaturer meget over 15 grader de kommende dage. Men lad os lige starte med at kigge på nattens vejr, fordi i nat bliver det klart, og det betyder altså, at temperaturen vil falde til mellem de 3 og 8 grader. Det er fortsat blæsende udenfor, en jævn til hård vind fra en vest- og nordvestlig retning, men i løbet af natten så vil vinden altså begynde at aftage. Onsdagen starter med nogen sol til alle, og temperaturen vil ligge mellem de 10 og 12 grader. Der vil være en svag til jævn vind fra en vestlig retning, men i Vestjylland og i Nordjylland, der vil den dag i perioder fortsat nå op på en frisk vind. Torsdag eftermiddag så vil der begynde at blive dannet nogle skyer, specielt i Nordland, og nogle af de her skyer kan altså også godt gå hen og udvikle sig og blive til byer. Temperaturen kommer til at ligge mellem de 10 og 15 grader, og der vil være en svag til jævn vind fra en vestlig retning. Torsdag, den kommer til at starte med skyer og regn i den østlige del af landet, men efterhånden er der altså nogen sol til alle. Skal der også siges, at der er fortsat også mulighed for enkelte byer hist og her. Temperaturen vil fortsat ligge mellem de 12 og 15 grader, og der vil være en svag til jævn vind mellem vest og nord. Så efter en lidt blæsende tirsdag, så ser det altså ud til, at vi får lidt roligere vejr de kommende dage. Det var vejret her fra DMI.